knapperne er på 88 MHz. Prøv lige at skrue lidt. Så væk fra, så... Det er stereo. Oscar Zulu 7 Sierra Kilo Victor Stroke Quantum. Thank you for 231. I can give you 59 and 006. Over. Hey. Så nu gik til Belgien. Yeah. Oscar Zulu 7 Sierra Kilo Victor Stroke Quadruple. Zulu 7 Sierra Kilo Victor. It was Oscar Zulu 7 Sierra Kilo Victor calling Lima Alpha 4 Oxford Stroke Quadruple. Ja, det er modtaget 59012, og du får 59030, det må du undskylde, det var 030, og videre til dig. Tættere på også, ja. Ellers så går det godt. Det er så stille og roligt. Stille og roligt, ja. Det er for højt slået, ej.
Ja, det er faktisk det. Det er faktisk det. Sierra Kilo Vitas pro Corvo. That's right. The first sign in your call before hotel, what's that? Please repeat. '59-151 and you are 59-034. Please, the first sign in your call. Oscar Zulu 5 ESB, det er Oscar Zulu 7 SKV. You are set. Thank you and good luck. Det er en bræk. Ja, man må ikke spørge ham, men det var lidt dumt at kalde ham op, når man ikke har det første tegn i hans kære på. Rigtig hjertelig velkommen til, og så er det ordet går over til Chris. Værsgo. Tak for det. Ja, jeg siger tak for, fordi I har indbudt mig, men I ved jo ikke, hvad I går ind til. Det er I selv ude om. Men jeg undgår det, at man selv bestemmer, hvad jeg vil snakke om. Så det gør jeg så. Jeg vil kalde det kendt dine måleinstrumenter og deres begrænsning. Det sidste er ikke mindst vigtigt. Jeg tænker her på, at man kan købe og købe inden meget fine måleinstrumenter. Så er noget med 20 og 30.000 kroner. Og det er slet ikke mig i sådan en almindelig indsigt. Og der sår vi også alt med det. Gør det ikke det? Det er før 106. Før 106. Hvis man laver en tilbagekobling med en koncerter på den måde der, så svinger den. Og lave firkanter. Og der står 100 Hz, og der står 1 kHz, og 10, og 100 kHz, og der står vist 1 MHz, og der står 4 MHz. Og så kom det se ind til en gate her, der hjælper at få de firkanter til at stå imod den belastning, der kommer, når vi skal måle, så de bliver lidt kønnere, når vi går igennem den der.
Og det vi kan gøre, det er, at vi på det sted her sender en kompensator. Det der, det er bare en emitterfølger, der skal sørge for, at der er stor kraft i det der. Der går altså ret god strøm. Det er vist nok 820 ohm her. Og så her har vi en ganske almindelig ensretter og et meter. Og når så kommer noget igennem kompensatoren, så slår meteren ud. Og det er lineært i forhold til det, man skal måle. Og ved hjælp af at lave det der så kapacitetsfattigt som muligt. Og hvis den her nede, hvor der er spoler, der skal måles, så kan man altså få til at måle ned til 1 pif. Her er det pæneste af dem. Det er SP-kasse. Jeg ved ikke nok, hvad SP er i. Både for 5 kroner, sammen med mange andre ting, meter og iberegne. Og det her det er en anden gammel kasse, hvor det samme er i. Men lidt mere 2BB-agtigt. Og det er så et par klemmer, jeg kan sætte dem på og måle, og så slår meteren ud. Og det kan I få at se bagefter, hvis I vil det. De skal have strøm, og der er brugt så mange ting heroppe, så jeg har ikke mere strøm til rådighed. Men I kan få at se det her, vi sender det rundt. Også en tak til BTB. BTB. Og ved du hvad, jeg har... det er for at slå dig. Nu er jeg nogle gode briller, du har, Chris. Og du vil jo gerne have store løgkoldbriller. Og så var det her lige en god idé. Ja, og værsgo. Og de makker ham, vi har lidt snydt. Han bliver også en. Ja. Jeg synes lige, I skulle pakke op, og så vise, hvor alle jer er. Åh, I er skive. Det er jo med skive. Sådan. 0-500 ampere. Ja, men det er rart. De kan jo ændres. Chris, han kan nok ændre. Det kan han. Det er helt sikkert. Den der indre modstand med alle de her grej, det her, hvis der er frit. Selv den er god nok. Det kan jo være, at vi kunne lave sådan en S-meter, man kunne få øje. Ja, man kan se. Det er 80-årige S-meter. Jeg er klar over denne stemme. Det er det eneste sted, jeg selv er klar over endnu, at jeg er forkaldet. Jeg har været sanglærer, så det er jeg absolut ikke mere. Om der er noget i vejen med brændmål, det er så en anden sag. Det må I have omgøbt. Nej, der skal være en basse. Det har jeg også spillet i.